Du er fyret. Hvorfor? Jeg forstår ikke. Der har været nogle nedskæringer. Beklager meget. Jeg skal nok få en anbefaling med. Så hvordan er din dag gået, skat? Den er gået okay. Kom nogle nedskæringer fra toppen. Nødt til at fyre nogle folk. Nogle tog det bedre end andre. Det var da ærgerligt, men sådan er det jo. Ja, jeg har bare lidt af dem. Det er jo ikke alle, der har økonomien til at miste sit job. Så hvad med din dag, skat? Det er da gået godt, men der var en eller anden mand ude foran børnehaven i dag. Nå. Måske vi skal skaffe dig en bodyguard til at beskytte dig mod de farlige fædre. Ej, Axel, det er du ikke råd til med dine nedskæringer. Kan du huske ham manden ude foran institutionen? Du havde ham for sidste uge. Ja, hvad med ham? Han står næsten altid og stiger om eftermiddagen. Stadigvæk. Det virker godt nok lidt underligt. Stiger han bare? Ja, han står ligesom bare og kigger. Jeg tror måske, han er pædofil. Hvis han dukker op igen, så må I jo kontakte politiet. Det virker lidt mistænkeligt. God idé, men jeg bliver nødt til at smutte på arbejde nu. Du har ikke noget, skat? I lige meget, skat. Er det Axel, jeg kan hjælpe med? Der er sket hvad? Hun er... Hvorfor gjorde du det? Han fyrede mig.